City Ranger 3070 Quick Shift skift af redskaber. I denne video viser vi, hvordan man på City Ranger 3070 af- og påmonterer et fejesugeanlæg og afmonterer tanken. Stands maskinen og sluk motoren. Træk støttebenet mellem de to børster ud og placer låsehåndtaget på A-rammen i den åbne position. Takket være vores unikke Quick Shift kan udskiftningen af redskaber på en City Ranger 3070 foretages på kun 1 minut. Start igen motoren og sænk A-rammen indtil frontbørstesættet står på jorden og bak derefter væk fra redskabet. Stands maskinen og sluk motoren. Sving håndtaget på A-rammen til lukket position og rengør lynkoblingerne med en klud. Det er vigtigt at undgå snavs, så det hydrauliske system ikke forurenes. Åbn igen A-rammen. Rens lynkoblingerne på frontbørstesættet, og du er nu klar til at montere frontbørstesættet igen. Kør frem til frontbørstesættet, så A-rammerne går i indgreb. Hæv A-rammen indtil børsterne er fri af jorden. Sluk motoren og lås redskabet på plads ved at dreje låserhåndtaget på A-rammen helt til højre. Alle mekaniske, hydrauliske, elektriske og vandforbindelser er nu tilsluttet. Du kan afmontere det bagmonterede redskab ved at løsne håndtaget bag på maskinen. Skubbe rullestativet ind under maskinen, løfte tanken og trække rullestativet væk fra maskinen. Efter at det komplette fejesugeanlæg er monteret, skal du sikre dig, at indstillingen på skærmtastaturet stemmer overens med det udstyr, der er monteret på køretøjet. Kontroller derfor displayet og de valgte redskaber, hvis du ikke er sikker, før du starter arbejdet. Du er nu klar til at fortsætte dit arbejde.